Hej. Kender du den her følelse? Jeg vågnede op her til morgen, og pludselig havde jeg dreadlocks. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Det er så ulækkert. Og jeg kan ikke engang åbne min flaske champagne. Jeg har ikke råd til både at have en kam og en oplukker på samme tid. Hvad skal jeg gøre? Har du nogensinde hørt om den her? Åh, min Gud. Hvad er det? Tja, det er very cool. Her. Prøv den. Wow, nu kan jeg åbne min flaske champagne. Og jeg kan børste mit hår. Åh, min Gud, den har ændret mit liv. Den nye 2 i 1. Prøv den. Den splinter nye Habocam fra Habocam. Complete your collection today.